I den her video der skal vi se på sammenhængen mellem kemi og klima og dermed også klimaforandringer. Og det vil vi gøre ved at se på øh, forskellige typer af forbrændinger og forbrændingsreaktioner. Og vi vil komme lidt ind på fremstilling af forskellige øh, brændselsmidler, som f.eks. benzin og bioetanol. Det vi kommer til at snakke om i dag, det er altså, at vi bygger videre på organisk kemi, og vi kommer til at snakke om de to øh, kategorier eller stof stofgrupper, vi allerede har snakket om før, alkaner og alkoholer, og i stedet for at snakke så meget om, hvordan man navngiver dem i dag, så kommer vi til at snakke om, hvorfor nogle egenskaber de forskellige stoffer, de har i den her forbindelse. Det første, vi skal se på, det er altså forbrændinger, og forbrændinger, eller forbrændingen af et bestemt stof, det er altså bare en reaktion mellem det stof og oxygen under dannelsen af varme. Og sådan en reaktion, forbrændingsreaktion, er også en type af oxidationsreaktioner, øh, som vi også så øh, på tidligere. Øh, vi så blandt andet, at man kunne oxidere nogle bestemte alkoholer. Og øh, typen af reaktioner er sådan set nogenlunde den samme, der sker her, men forbrændingsreaktioner er altså bare lidt mere specifik reaktioner mellem et stof og oxygen under dannelse af varme. Og øh, som man øh, kan. Antydet af navnet, der er forbrændingsreaktioner ofte det der, der sker, når øh, der går ild i et eller andet stof. Øh, så det er sådan set bare, man kan sige, at ilden er sådan set bare udledning af det varme, der sker, når man har en reaktion mellem oxygen og stoffet. Og oxygenen findes jo som bare i luften, mens at reaktionen så skal startes på en eller anden måde en lille smule varme, og så kører den sådan set normalt derud af sig selv. Grunden til, at der er en lille stjerne ved oxygen her i forbrænding, er at i princippet, så kan man også godt øh, lave nogle forbrændingsreaktioner med andre ting, en oxygen. Men det er meget, meget få ting, og det, det er, er særtilfælde. Så det er fint at huske på, at forbrændinger, det var reaktioner mellem stof og oxygen under dannelse af varme. Og som sagt, så forudsætter forbrændinger, altså at man har adgang til oxygen, og det er også øh, noget af det, der adskiller de to forskellige typer af forbrændingsreaktioner, vi skal se på. Det med at have adgang til oxygen, det er jo selvfølgelig også øh, man kan sige, at det er også grunden til, at hvis man vil slukke en brand, at man egentlig bare skal mindske den adgang, som forbrændingen har til øh, luft, hvor oxygen så altså findes. Og det kan jo både være ved at øh, lukke branden inden, så for eksempel hvis man sætter en kop ned over et stearinlys, så vil stearinlyset gå ud, fordi man lukker for den tilgang af oxygen, øh, der er fra luft. Men det kan også være at smide et, et brandtæppe på et, et område, hvor man, man så lukker for lufttilgangen, lige ved den brand er. Men de to typer af reaktioner, vi skal se på, eller de to forskellige forbrændingsreaktioner, vi skal se på, det er en, øh, den første, hvor man altså har rigelig adgang til den mængde af oxygen, man gerne vil bruge. Altså øh, man har alt det oxygen, man gerne vil have, mens at man også kan lave forbrændinger, hvor man har begrænset adgang til mængden af oxygen. Den første type her, den ser vi på ved at kigge på og forbrændingen af butan, hvor vi altså har rigelige mængder oxygen. Og når vi har rigelige mængder oxygen, så, øh, og vi har det organiske stof, vi gerne vil brænde, f.eks. butan, så sker der det, at øh, sådan en reaktion kalder vi en fuldstændig forbrænding. Og i en fuldstændig forbrænding, der sker der det, at de produkter, vi får dannet her, det er altid og altid kun øh, CO2 som gas og vand. Så i en fuldstændig reaktion er det det eneste, der bliver dannet. Hvis vi prøver at afstemme den her reaktion, så har jeg ikke lige gjort det sådan her. Så skulle den gerne være afstemt, og det skulle passe med alle tre atomtyper. Så kan vi se, at hvis vi har to metanmolekyler, så vil de kunne reagere med 13 dioxygenmolekyler for at få dannet. 8 CO2 og 10 vandmolekyler. Og det vigtige her, det er sådan set at se på, som sagt, at vi får dannet kun CO2, kun vand, for det betyder, at reaktionen er fuldstændig, men også at se på, at vi har to butanmolekyler her, og vi altså skal bruge 13 oxygenatomer eller molekyler, oxygen, de oxygenmolekyler, for at få reaktionen til at være fuldstændig. Fordi hvis vi så ser på den type af forbrændingsreaktioner, hvor man ikke har uendelige mængder af oxygen. Hvis man har en begrænset mængde, så sker der også det, at man får brændt sit organisk stof, så de, man kan sige, reaktanterne, tingene man sætter ind i reaktionen, det er det samme, det er stadig butan, og det er stadig dioxygen. Øh, men sådan en reaktion her med begrænset adgang til oxygen kalder man så ufuldstændig, og øh, man får stadigvæk dannet vand ved den her reaktion, men men så i stedet for at få dannet CO2, der får man dannet ren karbon, som er sød, og man får dannet karbonmonoxid. Og man kan sige, at det her det er sådan set, de to vil lige har det er sådan set to ender af spektret, hvor man har meget, meget lidt ild til rådighed, og man har meget ild til rådighed. Man kan sagtens forestille sig sådan en memvej, hvor man både får dannet, man kan sige, karbondioxid, karbonmonoxid og noget ren karbon. Øhm, og så man kan sige, jo mere jo mere ild man får rådighed til, jo, jo mere form, eller jo mere kommer ens reaktion til at blive helt fuldstændig, og man slipper altså så for, sine, for de her dannelser af, af ren carbon og carbonmonoxid. Hvis vi lige afstemmer den her, kommer den her til sådan her ud, og det vi bemærker her, det er selvfølgelig igen, produkterne er ikke længere kun karbondioxid og vand. Vi har vores rene karbon og karbonmonoxid, så det her er en ufuldstændig reaktion. Og vi kan også se her modsat den anden reaktion, som skulle bruge, øh, fra man gang man 2 to metan skulle den bruge 13 dioxygenmolekyler. De der skal vi her kun bruge 7, så vi bruger altså mindre ilt, fordi vi har adgang til mindre ild. Øhm. En anden ting med de fuldstændige og ufuldstændige reaktioner, det er, at vi vil som regel altid gerne have lavet fuldstændige forbrændingsreaktioner, dels fordi, at de udleder mere varme, så der er mere energi, der bliver frigivet med at gøre det, men en anden ting, der også er, det er, at i ufuldstændige reaktioner, der er det her rene karbon, sød i fordannet, det sviner helt vildt meget, og hvis man eksempel har det i motor, så er det sådan noget, der bygger sig op og sviner til, og så skal man på en eller anden måde have renset det, og det kan jo være, det kan være ekstra omkostninger, men det her karbonmonoxid men også fordannet. Det er sådan set en giftig gas. Så den vil vi helst heller ikke fordanne. Og øh, hvert år, særligt om vinteren, der kan man høre historier om folk, der øh, enten lader deres kamin stå åben ud i deres øh, stue eller sove, altså mens de sover, eller stiller deres skridt ind i deres lejlighed for at øh, bruge den til at tænde varme med. Og i sådan nogle forbrændinger... Øh, de vil altid være en lille bitte smule ufuldstændige, så det betyder, at der bliver altid dannet noget karbonmonoxid, og som sagt, hvert år hører man de historier, og det ender som regel med, at enten så ryger de her folk på hospitalet, fordi at de næsten er blevet kvalt i karbonmonoxid, og nogle, øh, nogle gange så er der også nogen, der dør af at, øh, at få lavet sådan nogle ufuldstændige forbrændinger, hvor det her karbonmonoxid altså bliver dannet, så det er en giftig gas. Så at, de to årsager laver energiforbrug og dannelsen af giftige gasser, der vil vi meget, meget sjældent at vi får lavet sådan nogle ufuldstændige forbrændinger. Godt. Så skal vi se noget på vores råstoffer. Øhm, hvis vi starter med at se på råolie, så er råolie øh, det er det olie, det sorte olie, som man kender, der på op på undergrunden, det kalder vi for råolie. Og råolie, øh, før det kan bruges øh, til brændsel, der skal det deles op rent kemisk, så når man trækker råolie op af undergrunden, så består det af rigtig mange forskellige karbonhydrider. Der er en ret stor del alkaner i varierende længde, og det er dem, vi vil se mere på i dag. Men bare lige blot for at sige, at det er ikke kun er alkaner, der findes i råolie, der findes også rigtig mange ringe, af alkaner, man kan forestille sig det, som hedder cykloalkaner, og der findes rigtig mange sådan sekskantede karbonhydrater med dobbeltbinding, som kaldes aromater. Øh, der findes også asfalt, og der findes små mængder af nitrogeners og svogl. Og bare lige for at illustrere, så ser jeg sådan en, en ring af alkaner, det vil være sådan en her, som hedder en cykloalkan, og en aromat vil altså se sådan her ud, hvor vi har nogle dobbeltbindinger og nogle enkeltbindinger. Dem skal vi ikke se på i dag, men det var bare lige for at få illustreret det. Fordi vi kan nøjes med at kigge på alkanerne. Og hvis vi forestiller os, at den her råolie, det er altså en blanding af alle mulige typer af alkaner, så skal vi have dem delt på en måde, så vi kan bruge hver enkelt på hver sin forskellige måde. Og måden man gør det på, det er sådan set bare, at man har en kæmpe stor ovn, som den her, som så på en eller anden måde, øh, øh, eller man laver nogle lag i sin ovn på sådan en måde, at der vil være forskellige temperaturer i sin ovn, og så kan man have sådan nogle haner, der kører ud her. Og det man jo bruger her, det er sådan set øh, den egenskab, vi allerede kender fra alkaner, at jo længere karbonkæden bliver, jo højere bliver kogepunktet for den alkan, man ser på. Så det vil sige, at hvis man laver sådan en inddeling her, så kan man altså opsamle forskellige carboner, eller forskellige alkaner med bestemt antal kæder ved hvert tud, man laver her. Og det her det er jo sådan set bare en, en meget, meget stor sådan destillationsovn. Så man kan se her, at ved 400 grader, der er, man får nogle ting ud, der ikke er kogt endnu, blandt andet noget paraffin, vaks, også noget asfalt og nogle olier, med nogle meget, meget lange karbonkæder her, se, så skal man op på en, en, 30 stykker, før det kan lade sig gøre. Men som vi starter her i toppen for eksempel, der kan vi se, at ved 20 grader, der har vi allerede, at øh, de fire øverste alkaner her, de er allerede på gasform, så de pifter normalt bare ud. Hvis de allerede er i olien, Derover hvis man, man kan sige, går op til 1500 grader, så vil der her imellem, der vil man få dannet det, eller hvis man samler det op, man når ved til 1500 grader, så får man dannet petroleum, altså benzin, og i benzin, der har vi altså så øh, alkaner med karbonkæder mellem 5 og 8, karbon lange, og det er især heptan og octan, altså 7 og 8, som man finder i benzin, så kan man lave et øh, en adskilling mere ved 200 grader, hvor man får, øh, får nogle kerosener fra, og kerosener er sådan noget, man i gamle dage har brugt til sådan uljelamper. Øh, man har også i en kort overgang brugt det som, som noget, man kunne køre benziner eller køre maskiner på, øh, men det var mest i mangel på, at man ikke havde nok petroleum eller benzin. Så hvis vi går endnu længere ned til, øh, til 300 grader, omkring en, øh, ja, mellem, 12 og 16-17 karbonkæder, der vil vi jo få lavet dieselolie, og det er så det, som dieselbiler kører på, og så har vi noget forbrændingsolie endnu længere ned. Men den her opstilling, det er jo sådan set bare en meget, meget stor øh, destillationsopstilling, og man kunne for så vidt godt forestille sig, at man kunne lave den her opsplitning ved bare at tage sin råolie, og så, man kan sige, starte ved at have det på stuetemperatur og så lige så stille varme det op, og så tappe... tappe et stof af hver gang man nåede til en ny kogepunkt. Så først varmte op til ca. grader, så kunne man tage sin pentan af, så varmede op til 69 grader, så kunne man tage sin hexan af, varmede op til 98, så kunne man tage heptan af, og sådan øh, kunne man sådan set fortsætte. Så det kan man så også godt gøre i et laboratorium det her, hvis man vil det. Og det vigtige ved den her, det er selvfølgelig, at øh, det her, det viser os noget på, hvor vi får dannet vores, øh, eller hvordan vi får adskilt vores alkaner for resten af det, der er i råolien. Fordi at på trods af, at alle tingene kan brænde, så er, der også, så er, der også, meget forskellige ting, de kan bruges til. Vi lærte jo også i et af vores eksperimenter, at øhm, jo højere man kommer op, jo flere karbonkæder man kommer op på, jo sværere bliver det også at få sat ild til de her forskellige alkaner. Så vi skal heller ikke for langt op. Godt. Det var, hvordan man lavede benzin. Så skal vi se lidt på dannelsen af bioethanol, Øhm, og det skal vi, fordi at etanol øh, og for så vidt også andre alkoholer øh, også godt kan brænde, ligesom alkaner. Og her der har jeg skrevet den fuldstændige forbrænding af etanol op. Og I kan se, at øh, den lader sig fint gøre. Vi bruger noget oxygen, og vi får dannet kun karbondioxid og kun vand. Så derfor der er det her en fuldstændig forbrænding. Og det betyder sådan set, at etanol er noget, vi ligesom vi kan bruge benzin eller alkaner til at brænde ting af, så kan vi sådan set også godt bruge etanol eller andre alkoholer til f.eks. vores varmeværker eller vores transportmidler. Lige nu er med de fleste af vores transportmidler og maskiner selvfølgelig bygget til at brænde alkaner af og benzin af. Så hvis man, hvis man skulle lave en omstilling, øh, så skulle der også være nogle andre typer af motorer og ting, man ser på. Der er mange tekniske ting i det, men i princippet der kunne vi godt omstille til at bruge etanol og andre alkoholer i stedet for at bruge alkaner. Og etanol eller rettere sagt bioetanol er noget der produceres ud fra biologisk materiale, så det vil sige at det er noget man producerer ved at gære på noget på et sukkerstof som hedder glukose. Og den her gæring af glukose betyder at der er nogle enzymer i det her gær, som laver en rimelig indviklet kemisk reaktion med glukosen, så det skriver man normalt ikke op, man skriver blot op at glukosen, som vi har her det bliver omdannet til CO2 og etanol. For det er sådan set også rigtigt, men man kan sige, at ved den her pil, i den her reaktion, der skal man vide, at det her det kan altså kun lade sig gøre, hvis man har nogle øh, ger-enzymer, der kan tage i det her glukose og lave hele den her proces. For den her pil er sådan set, øh, selvom den ikke ser særlig vild ud, så er det sådan set rimelig indviklet, der sker her. Men vi ender sådan set bare med CO2 og etanol. Det her glukose det findes altså øh, i de fleste søde planter, det var jo et sukkerstof, men hvis vi kigger på øh, planter, der også indeholder stivelse, det kunne være majs og roer og kartofler, øh, så kan vi også godt bruge dem til at gære bioetanol, og det skyldes sådan set bare af stivelse, øh, bare af nogle lange sammensatte kæder af glukosemolekyler. og de her gærenzymer der er i almindelig gær, de kan også godt omdanne, man kan sige, de kan godt tage stivelsen først og lave den om til ren glukose, og så tage glukosen og omdanne den til etanol. Så det er nemt nok at gøre. Der er dog et problem med det her, og det er jo, at bioetanol fra glukose og stivelse, altså fra planter, som man alle sammen kan spise, har det problem, at de er dyre, fordi at de kan sættes som mad Øh, de har også det, man kan også sige, det, det, etiske problem i, at hvis vi øh, kan vi tillade os at begynde at lave ting, vi kunne have, eller bruge som fødevare op til brændstof, mens at vi stadigvæk har sult og hungerstød andre steder i verden, burde vi så ikke i stedet for sende mad til de her steder, i stedet for at lave det om til brændstof. Øh, og det er noget, som sådan går rimelig mange på, fordi at ja, dels er det dyrt at købe øh, de her ting til kun at lave til bioethanol, og det er også øh, det skaber også nogle, nogle moralske fælder for nogen, så derfor så har, man, øh, så har man tænkt over, at man rigtig gerne kunne, godt kunne tænke sig, hvis man kunne bruge andet biomateriale end ting, man kunne spise til at lave bioethanol. Og den her bioethanol fra glukose og stivelse, det er altså det, man refererer til som første generations bioethanol, det var det første man på. Men man vil altså i stedet for at lave det her første generations biometanol, så vil man rigtig gerne kunne bruge andet biomateriale for ting, der ikke kunne spises. Det kunne være træ, det kunne også være hø, mm. øh, det kunne være så mange andre ting, som, øh, som hvis man tykker på dem, så, kan, så sker der ikke rigtig noget med dem. Problemet ved de her ting, det er, at øh, de ting, øh, de indeholder også glukose, de indeholder ofte også stivelse, men de indeholder også et stof, der hedder lignin. Og lignin... Øh, har den, man kan sige, gør den ting ved de her, de her biomaterialer, at det gør det stift, det er derfor, at træ og høg, det er, er stivere at tage fat i, end for eksempel majs og kartofler, men det gør også, at de enzymer, vi har i gær, de ikke bare kan tage og gå ind og fjerne eller lave stivelsen og glykosen om, fordi det her lignin, det holder simpelthen fast på dem. Så derfor, hvis man skal lave Bioethanol, ud fra sådan noget biomateriale, hvor der er lignin, der skal man altså bruge enten nogle andre enzymer, øh, eller gennemgå nogle andre kemiske processer med det her biomateriale, før man kan gå i gang med at gøre det. Og det gør det rimelig dyrt, som man kan sige. Første generations bioethanol er dyrt, fordi at de planter vi normalt bruge til fødevare, og det er også en lille smule... Øh, Amoralsk ikke at øh, ville bruge det til fødevare i stedet for at lave det om til bioethanol, til gengæld så anden generations bioethanol. Og oh. anden generations bioethanol, øhm, det er kemisk svært at nedbryde, fordi at man skal have gjort et eller andet ved det her lignin. Så der skal man enten købe nogle, øh, nogle, dyre, enzymer, nogle dyre enzymer eller gøre noget rent kemisk. Øh, det er selvfølgelig noget man arbejder på at få gjort billigere, for det ville jo være super fedt. At i stedet for at bare lægge halm ud på markerne eller at uh, lade bladene synke ned i jorden, så vil vi bare kunne opsamle det og lave det til etanol. Og grunden til at vi virkelig gerne vil have bioetanol frem for benzin det er at hvis vi sammenligner de fuldstændige forbrændinger sådan her fra uh, butan og etanol, så kan vi se i dem her. Uh, her der havde vi butan. Der reagerer med oxygen i en fuldstændig forbrænding. Og her har vi etanol, der reageret med oxygen i en fuldstændig forbrænding. Øh, og det man kan se her, det er først og fremmest, at øh, i og med at begge to er fuldstændig forbrænding, og så får du begge to lavet vand, og de får også begge to lavet CO2. Øh, på den her, når man tæller det op på den her måde, kan det godt se ud, som om, at etanolen laver mindre CO2 end butanolen eller butanen. Det er altså ikke tilfældet, fordi at man skal så... Der kommer ikke lige så meget energi ud af den her reaktion, som der gør den her Så det betyder, at man skal lave flere af de her reaktioner for at få sin bil til at køre, hvis man gerne vil det. Så hvis man sammenligner reaktionerne her, så kan vi se, at der bliver sådan set lavet CO2 i begge dem her. Så det er ikke fordi, at afbrændingen af bioetanol er noget, der er øh, uden CO2. Grunden til, at det er smart at brænde bioethanol og fordanne CO2 på den her måde, og det der gør det mere miljøvenligt, end at brænde fossile brændstoffer, som f.eks. Øh, butan her, det er, at det her materiale, øh, vores alkohol, bioethanolen, det kommer jo fra noget organisk materiale for vores glukose, som, eller vores stivelse, eller vores lignin, eller hvad det nu var, vi har fået det fra, øhm, som hvis ikke vi havde taget og lavet det om til det bioethanol, så ville det bare have ligget på marken, og så ville, eller i skoven, og så ville det alligevel have blevet omdannet til CO2, enten gennem forrødelse eller gennem respiration, som vi har her. Så her der har vi stivelse, som reagerer med oxygen, og på den måde får den CO2 og H2O. Øhm, og respiration er sådan set også en forbrændingsreaktion, men det er også noget, der bare sker ude i naturen. Det er også en reaktion, der sker ind i mennesker, når vi forbrænder glukose. Så det vil sige, at det, der gør bioethanol miljøvenligt, det er, at omdannelsen af bioethanol til CO2 vil alligevel være sket ude i naturen. Altså, glukosen vil alligevel være blevet omdannet til CO2. Så om det er respiration ude i naturen, eller om det er biler, der kører rundt på det og forbrænder det, det kan atmosfæren jo ikke mærke. Så der bliver dannet den samme mængde af CO2, og derfor der er det CO2-neutralt at lave bioetanol. Mens at vores alkan her, butan eller alle mulige andre fossile brændstoffer, det var jo noget, vi hæv op af undergrunden, som egentlig har ligget dernede i rigtig, rigtig mange år. Og øh, hvis ikke vi havde hævet op af undergrunden, så ville, det have, så ville det fortsat med at ligge der. Så, øh, så man kan sige, at den CO2, vi tilfører ved at brænde fossile brændstoffer af. Det er altså en ny CO2, vi putter ind i kredsløbet for karbon, mens at den CO2, vi får af at brænde etanol, det er en, der alligevel vil blive dannet. Og det er derfor, at man kan snakke om, at det er CO2-neutralt at forbrænde etanol, mens at det er CO2-tilførende at brænde fossile brændstoffer, som f.eks. Øh, alkaner eller butan. Yes. Det var noget med for for øh, alkaner og alkoholer i forhold til forbrænding. Her der kan du se øh, nogle af videoerne om alkaner eller alkoholer, hvis du gerne vil have nogle ting opfrisket derfra.